Hej venner. Tak for nomineringen. Det er virkelig, virkelig stort. Det er jeg meget glad for. Men fuldt fortjent selvfølgelig. Det har sgu været et dejligt år. I kan for eksempel se her, hvad jeg har lavet gode ting. Der kommer lidt highlights her til jer. Værsgo. Hold up. Det er verdensklasse forsvarsspil, det der. Efter Mark Pedersen igen, Simon Jakobsen, der har været fuldstændig dominerende i luftrummet.